Det er godt nok. Det er godt gået. Men udover at du fik en lille kejler, så blev du også den store vinder af turen med hensyn til at skyde 5 grise. Ja. Så og de her, hvor små de ene er, de her tænder, så repræsenterer de stadigvæk en flaske whisky. Det er nemlig rigtigt. Det er det hele drejer sig om. Præmien for at skyde de største tænder på turen. Det er en god oplevelse. Det er uanset størrelse. Så er det det. Vi er nu kommet hjem fra Tyrkiet igen, fra vores tredje jagttur. Vi er nede i år 2013, mellem den 28. januar og 3. februar. Vi havde en god tur. Temperaturen var fin dernede denne gang. Det var ikke så koldt som sidste gang. Vi havde temperaturer fra +5 til +15-16 grader. Det var helt rart med kolonnehytterne, vi var hjemme. Vi var 6 mand afsted, og vi nedlagde ikke mindre end 15 vildsvin. Der var der en lille kejler, der blev skudt, men de store kejler, som Hakan havde programmeret, de er nede stadigvæk, så der er grund til at tage det ned igen. Den store jagtkonge, det kunne jeg se. Han skød 5 vildsvin, og blandt andet den eneste kejler, der blev op på turen. Men en fin tur, vi havde, og vejret var jo som sagt godt. Den sidste dag på jagten, der havde vi lidt regnvejr, men ikke specielt noget, der gør noget. Så fint.